Jeg vil godt prale lidt af Jonas, at det var ham, der sådan startede ølrevolutionen. Albani-bryggeriet blev grundlagt i 1859. Sammen med jernstøberiet Tasso udgjorde det Odenses første industrikvarter. I dag er Tasso flyttet, og Albani har fået udenlandsk efternavn, men er stadig Fyns foretrukne øl. For lokalt øl er godt øl. Det ved man på mikrobryggeriet Refs Vindinge. Her fører bryggeren John og hans kone Ellen Fyns stolte øltraditioner videre. Faktisk er de i gang med en lille ølrevolution. Jeg tror, man skal være sådan lidt smule tosset for at være brygger. Vi overtog det i år 2001, 1. januar, og der var det jo lidt nedslidt, for at sige det pænt. Vi har fået bygget til. Vores brygganlæg var med åbne kar. Vores ølstue derovre, hvor vi har ølspanninger nu, det var en gammel kostal. Sidste nye, vi har lavet, det er, så vi har renoveret ind i vores gamle bryghus. Alting foregår inde i lukkede systemer. Tidligere kunne man jo gå hen og se, altså der var faktisk en to trin op her, hvor der var et kæmpe stort kar, hvor det bare dampede op af, og hvor John har stået og rørt i det. Vi kan tappe en gang om ugen, fordi det fungerer hele tiden og kan køre og sådan nogle ting. Hvor andre gange så er det sådan noget med gaffatape og et par bandover og sådan noget, og en skruetrækker, og så skulle vi være heldige, hvis det kunne køre færdigt, ellers så var det næste dag. Alle de der haner, de fylder øl i flaskerne. Det gamle anlæg, der havde vi sådan nogle numre på, så nummer 9 og nummer 7 og nummer 14, de fyldte ikke, så der skulle vi lige skynde os at hive flaskerne ud. Så derfor så er det meget anderledes. Og det er sådan lidt med blandede følelser, det må man nok indrømme. Men lidt lækkert er det også, fordi det giver lidt frihed. Ja, det er en julebryg, ja. Julebryg? Ja. Jeg fik lige fødselsdagsgave. Der kommer rigtig mange folk her, det gør der. You want us to go? No, you have to. Okay. Vi er stadigvæk et lille sted. Og altså jeg føler også stadigvæk, at vi skal brænde for det, vi laver her. Fordi man kan godt sige, at vi kan godt få noget mere igennem og sådan noget, og så måske begynde at gå lidt på kompromis med kvalitet og sådan nogle ting. Og jeg synes stadigvæk, der er meget håndværksmæssigt arbejde i det, og der er stadigvæk den der kontakt til folk, som kommer. Det kan være nogen, der kommer og køber 2 øl, fordi de lige er tørstige. En varm sommerdag, det kan også være nogen, der køber 6 øl, eller det kan være nogen, der køber en hel kasse. Ale nummer 16 er et af de stærkeste mikrobrygger-brands. Branding betød også meget for Albani, da det blev bygget for 150 år siden. Albanis gotiske byggestil og typiske røde mursten var med til at gøre nyanlagte Albanigade til en imponerende og smuk afslutning på landevejen mellem Faaborg og Odense. I området lå allerede det markante byggeri, jernstøberiet Tasso, og med Albanis ankomst opstod Odenses første industrikvarter. Snart kom flere industrier til Tasso Albani-området, blandt andet en klædefabrik og 2 tobaksfabrikker. Og fabrikkernes arbejdere kunne bo tæt på virksomhederne. Denne tendens med tæt, ensartet arbejderbebyggelse er tydelig i det meste af landet. Vi lever således stadig i de byer, der blev bygget i anden halvdel af 1800-tallet. Så Tasso og Albani blev frontløberne i en lille byrevolution.